ord. Har din hud et hårdt liv? Vind? Sol? Og vand? Alt sammen udtørrer din hud. Vaseline Intensive Care Extra Strength genopretter din huds fugtbalance og gør din hud helt blød på 8 dage. Ellers får du dine penge igen. Prøv Vaseline Intensive Care. Det største nummer nogensinde. Køb her nu og få 2 blade for 10 kroner. De gribende billeder fra Dianas begravelse er samlet i et stort og smukt mindehæfte. Dejlig reportage. Alex i arbejdstøjet efter ferien. Margrethe syg. Henrik tager over. Køb her nu. 2 blade for 10 kroner. Min bedste skønhedspleje? Du tror det ikke. Min shampoo. Jeg bruger den nye multivitamin shampoo fra L'Oréal. Den kan jeg stole på. Elvital med 3 vitaminer har en enestående plejende effekt. Den trænger ind i håret og bevarer det sundt. 3 vitaminer, 3 gange så smukt hår. Mit hår har aldrig været så stærkt, så smidigt og så glansfuldt. Præcis som jeg kan lide det. Elvital multivitamin shampoo fra L'Oréal Paris. Til det smukkeste hår i verden. Hvorfor L'Oréal? Fordi jeg er det værd. Skulle vi ikke prøve noget andet end kringle i dag? Hvad med linser? Jørgensen laver ikke linser om torsdagen. Jamen, der er der andre bager end Jørgensen. Ja, ja, lad os endelig skifte bager. Jamen, vi får altid kringle. Lad os droppe det. Vi behøver heller ikke noget til kaffen. Nej, lad os skynde os hjem. Ej, vi skal sgu alle kringle. En behagelig bil med masser af udstyr. Med teknik til både køreglæde og sikkerhed. Med et flot design. Og en pris, der er til at forstå. Det må da være en japaner. Nej, den er fra Korea, og den hedder Hyundai. Hyundai Elantra koster 169.995, inklusiv masser af udstyr og komfort. Det er sonofon, Guam. Ja, hej, sonofon. Åh, oh, nej. Det er Mette. Hvad? Nå, så er der på forkert nummer. Jeg skulle snakke med Frode Henriksen. Sådan skulle det helt galt, hva'? Nå, men det er okay. Vent lige lidt. Sonofon, siger du? Er det rigtigt, at dem, der er med i sonofonreklamerne, også arbejder der? Ja, selvfølgelig. Nå? Vi skal jo vide noget om det, vi snakker om. Nå ja, selvfølgelig. Klar. Jamen, farvel. Om det er da altid noget, de ikke spiller melodien, når man er fri. Billedbladet tættest på det kendte, mest om de kongelige. I denne uge alt om Dianas begravelse. Vi vil altid elske dig, mor. Diana begravet i en ny kjole og med Dodis kærlighedsgave. Anne-Marie og Konstantin trøster prinserne. Brian Adams danske kæreste med i kirken. Se barnepigen, der bliver drengenes nye mor. Også stort tv-blad med alt om ugens tv. Køb Billedbladet, Danmarks royale ugeblad. Er excellence det perfekte? Ja, det er mere end det. Det er også hårfarven, jeg elsker. Excellence creme fra L'Oréal. Det er en speciel creme, fordi den er rig på fugtighed. Excellence er så nærende, at den beskytter håret perfekt. Så cremet, at den ikke drypper. Og bedst af alt, Excellence dækker alt det grå med flot, glansfuld farve. Er det ikke det, det handler om? Excellence creme fra L'Oréal. Creme de la creme inden for hårfarve. Fredag kl. 20, direkte fra Koldinghallen. Mega Boksegalla. Stortalentet Dennis Holbæk skal kæmpe om den ledige VM-titel i letvægt. Mr. Perfect Søren Søndergaard skal forsvare sit verdensmesterskab mod Jake the Snake Rodriguez. Desuden kan du opleve Mads Larsen, Brian Nielsen og en række af de øvrige staldpalleboksere. Boksegalla fredag kl. 20. Præsenteres af Metax.